Robert F. Kennedy sagde engang, mange mennesker ser på verden, som den er, og spørger, hvorfor. Jeg drømmer om, hvordan verden kunne være, og spørger, hvorfor ikke. Som barn undrede jeg mig over, hvorfor nogle mennesker ikke havde den frihed, som jeg oplevede. På Bornholm var vi tæt på de baltiske lande, og mine forældre tog mig med bag jerntæppet. Jeg oplevede ufrihed og undertrykkelse. Politiske partier var forbudt, og mennesker blev smidt i fængsel på grund af deres politiske holdninger. Jeg blev chokeret. Allerede dengang begyndte jeg at forestille mig en anderledes verden. Muren faldt, og jeg startede for alvor min rejse. Kampen for retfærdighed blev min drivkraft. Jeg blev valgt til Folketinget og grebet af udenrigspolitik. Mange år på Christiansborg har givet mig stor erfaring, men jeg har aldrig sluppet blikket for, at Danmark kan påvirke verden. Vi er afhængige af de lande, der er omkring os. Finanskrisen har kastet millioner af mennesker ud i arbejdsløshed. Når krisen krasser i Grækenland, kan det koste arbejdspladser i Grænsted. Og når økonomien er forbundet på tværs af grænser, skal de politiske løsninger også være det. EU er en politisk kampplads. Vi skal sige klart fra, når de borgerlige vil konkurrere på lave lønninger og dårlig arbejdsmiljø i Europa. Vi skal ikke acceptere, at vores håndværkere bliver underbudt af østeuropæere, der får 50 kroner i timen og sætter livet på spil på grund af ringe sikkerhed. Jeg vil arbejde for, at Europa spiller en aktiv rolle i at bekæmpe social dumping. I mange år stod klimaforandringerne højt på dagsordenen. Det har den økonomiske krise på det seneste skygget for. Men vi ser i højere grad ekstremt vejr og poler, der smelter, fordi vi ikke gør noget alvorligt ved den globale opvarmning. I EU vil jeg arbejde for, at kampen for klimaet får topprioritet. Jeg har stadigvæk en stærk tro på, at vi kan efterlade en jordklode til vores børn, der er i en bedre tilstand end den, vi overtog. Og det er ikke det eneste. I EU vil jeg kæmpe for at få ryddet op i bankverdenen efter finanskrisen, sikre sunde fødevarer i indkøbskurven og forbyde farlig kemi i vores børns legetøj og sutteflasker. Jeg er klar til at tage kampen op mod de borgerlige kræfter i Europa. En dag vil min datter også kigge ud mod verden. Hun vil spørge mig, hvorfor verden ser ud, som den gør. Jeg vil gerne kunne svare hende, at vi forestillede os det bedste og fandt frem til, hvordan.